altså overvejelser, så var jeg meget bekymret for sproget. Jeg tænkte, at det kommer ikke til at gå særlig godt, og sådan, jeg er ikke selv sproglig som udgangspunkt, så jeg tænkte, det kan godt være, at nogle andre lærer det hurtigt, men det kommer jeg ikke til. Men heldigvis er virkeligheden jo anderledes, og så anderledes er svensk jo egentlig ikke fra dansk, i hvert fald ikke, når man arbejder hver dag og er i det, så kommer det hurtigt, og jamen, faktisk lige fra starten af, det var mega positivt overrasket over, hvor let det egentlig var, og hvor hurtigt det gik med at få styr på sproget. Så det var jo bare super dejlig overraskelse, meget bedre end jeg turde håbe. Vi prøvede jo egentlig bare sådan lidt at hoppe ud i det. Vi havde jo alle overvejelser, som alle andre også har, det er klart, med sproget og det hele. Og vi tændte for noget svensk TV4 og tænkte, shit, hvordan kommer det her til at gå? men vi tog egentlig bare sådan lidt fat i det, og så fik kontakt til nogle folk igennem jer heroppe. Og jamen, de var vildt sat meget begejstrede for, at der var nogen, der kunne have lyst til det faktisk, og det er nok det, som vi synes har været mest sådan lidt i øjnefaldende som danskere, så ved vi, vi slår sig jo simpelthen om de jobs, der er, og heroppe så var det nærmest arbejdsgiveren, som altså, det var fuldstændig omvendt, det var dem, der stod for skud og skulle bevise, at de var værd til, at gad at komme og arbejde for dem, så det var virkelig sjovt, og de gjorde simpelthen bare, hvad de kunne for at prøve at lokke os til, og så det var perfekt, for det var lige præcis det, vi ønskede.